Hej alle sammen. Det er tid til min første kamp, jeg skal til at filme. I kan se her, at jeg har et rimelig godt hold, men grunden til, at jeg har nogle af de her spillere, det er på grund af, at tidligere i dag, der åbner en park, hvor jeg får David Silva i. Altså, man kan jo nærmest ikke være mere heldig. Jeg ved godt, der er måske nogle folk, der tænker, at det er jo ingenting i forhold til, hvis I nu har fået Ronaldo og sådan noget. Men altså, som mig, så bliver jeg jo sådan rigtig glad, fordi jeg er ikke den, der har allerflest penge. Så det er rigtig godt for mig. Som I kan se her, så møder jeg et engelsk Premier League hold. Det er okay, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Det er jo et super godt hold. Stærkt forsvar. Jeg ved ikke rigtig, man keeper. Jeg har ikke rigtig mødt ham før, nogen der har haft ham. Så hans angreb, det er jo bare hurtighed. Og så folk, der kan finde ud af at skyde. Men jeg håber, det bliver en god kamp og en sejr til mig. Han virker da også som en, der er rigtig glad for at finde det. Fantastisk mål af Marta, altså, så er det et super godt indlæg. Martas første mål i 2 kampe. Grunden til, at jeg ikke lige filmede sidste kamp, det er på grund af, at jeg røg ud af den. Så det er faktisk min første kamp, og jeg har tænkt mig at lave en spillervurdering af Navas, Willian og så også, ham der lige scorede, jeg kan sgu ikke lige huske, hvad han hedder, men og så vil jeg også gerne lave en anmeldelse af Kompany, fordi han også er en af mine helt nye spillere. Så, det er Marta. Ham vil jeg også gerne lave en anmeldelse af, fordi at, det er jo så hans første mål i 2 kampe. Hvad sker der her? Altså, jeg skulle måske have sat den ned og trukket ind i banen, men altså, det tænker man bare ikke over, når man er i situationen. Kan jeg vide, hvad der sker her? Jeg tror, han er gået ud af kampen. Ja, desværre. Min modstander er gået ud af kampen. Jeg ved ikke helt, hvad der sker, men altså, det var en rimelig god kamp. Altså, I kan se min rating, så jeg får 2 i 10,0, så det er jo super godt. Så jeg skal lige lave en lille anmeldelse af Willian og Navas og Marta, og så Kompany. Det får jeg lige her om 2 sekunder. Altså, det var en vigtig sejr, det her. Så til jer, der ikke lige helt stoler på, at jeg har fået David Silva i en park, så skal jeg nok lægge et billede ud af den park, jeg åbner. Hvor I så kan se, at jeg har fået David Silva. Og også hvor han er blevet købt, det har jeg også et billede af. Så nu vil jeg så lave min anmeldelse af Navas. Navas er en rigtig stabil spiller, han er rigtig hurtig. Så ham spiller jeg rigtig meget på. Jeg kan rigtig godt lide de hurtige spillere. Og jeg spiller rigtig meget på indlæg. Så der er han en rigtig god spiller for mig. Fordi han er så hurtig, at han kan slå nogle indlæg. Og så Willian, det er nogenlunde det samme. Han sparker også bare rigtig, rigtig godt. Så jeg kan også rigtig godt lide at trække ind i banen med ham og skyde. Men han ligger også nogle rigtig gode afleveringer og en rigtig god stabil spiller. Jeg kan virkelig anbefale ham. Så Marta, han er også en virkelig stabil spiller. Han er middel i arbejdsindsats. Ja, det synes jeg er rigtig godt. Jeg tænker måske, at han kunne være høj i angreb, fordi han er rigtig meget med oppe. Og så han er rigtig god. Han er ikke så god til svag fod, men ellers så sparker han godt. Han er ikke den, man skal spille allermest på, fordi
Jo, måske hvis han skal lægge en masse assist og nogle gode indlæg og lave nogle gode afleveringer. Det er han rigtig god til. Men ellers synes jeg rigtig godt om ham. Og så er der så Kompany. Han er en super god og stabil spiller. Som I kan se, han er 86 rated. Og så er han bare rigtig god til at være i forsvaret, og han er tit med hjemme, og han tager tit det hele. Det er super godt. Det er rigtig positivt. Jeg kan virkelig anbefale ham til andre folk at købe ham. Han er virkelig de der 36k værd. Så det er helt sikkert anbefalt til folk. Men ja,